Hej. Jeg vil holde et oplæg om de 3 appelformer. Når man skal overbevise folk om noget, så kan man ligesom gå til værks på forskellige måder. Og det er vigtigt at være opmærksom på, at man skal få mest ud af den ytring, man skal lave. Der er grundlæggende 3 forskellige måder, hvorpå man kan forsøge at overbevise det publikum, man taler til om en eller anden sag. Og det er egentlig lettest at forklare den situation med et eksempel. Hvis vi nu antager, at jeg kommer fra Sundhedsstyrelsen, og jeg er taget ud på jeres gymnasium for at overbevise om, at de skal holde op med at ryge, så er det ligesom vores situation. Hvis jeg kommer ud på jeres skole og siger, I skal stoppe med at ryge, så vil det nok ikke have den store effekt. Der skal nogle argumenter til, der understøtter min påstand. Og hvis der ikke er nogle argumenter, der kan overbevise publikum, så er chancen for, at de vil følge min anvisning, altså meget, meget lille. Jeg skal finde nogle velvalgte argumenter, jeg kan bruge til at overbevise min målgruppe om, at rygning ikke er så smart. Og der findes altså de her 3 forskellige appelformer, som man kan bruge. Patos, logos og ethos. Patos appellerer til publikummets følelser. Ethos er talerens troværdighed. Og logos er appellen til fornuften. Det er altså ikke alle appelformer, der fungerer lige godt i alle situationer. Og det er vigtigt, at argumentationen er målrettet efter den gruppe af mennesker, man forsøger at overbevise. Yes. Hvis vi nu tager et eksempel, så kunne jeg, hvis jeg vil prøve at appellere til jeres følelser, sige, rygere dør tidligt og efterlader derfor deres børn uden forældre i en tidlig alder. Det her argument appellerer til følelserne, og kunne i princippet godt være med til at overbevise nogle rygere. Problemet med argumentation i den her sammenhæng er, at man taler til unge mennesker. Jeg taler jo til jer på gymnasiet. Børn og familie er meget langt ude i fremtiden, og måske er man mere tilbøjelig til at tænke, ja, men jeg stopper jo bare med at ryge, når jeg får børn og bliver voksen, eller jeg behøver ikke stoppe i dag, for en enkelt smøg skader ikke, eller jeg skal sgu ikke have børn alligevel. Så man kan sige, at det her patos-argument kunne i princippet godt fungere, men når man kigger på målgruppen, så er det ikke så velvalgt. Så patos er altså det, der knytter sig til tilhørens følelser, og kan bruges til ligesom at vække medlidenhed. Og de billeder, vi forestiller os, er de billeder, vi husker bedst. Altså det vil sige, hvis man i sin ytring kan komme med nogle eksempler, der får publikum til at forestille sig billeder ind i hovedet, så er det typisk dem, de vil huske, når man er færdig med at tale. For eksempel er det det, man bruger i reklamer for dyrevelfærd og nødhjælpsorganisationer, hvor man ser for eksempel billeder af lidende børn osv. Ja, det er det med til at skabe den her medlidenhed. Men hvis jeg nu skulle bruge en anden af de 3 appelformer, så kunne jeg for eksempel bruge ethos. Jeg kommer fra Sundhedsstyrelsen, og jeg kommer for at fortælle om det skadelige ved rygning. Når jeg arbejder for Sundhedsstyrelsen, så forventes der ligesom af publikum, at jeg har en eller anden form for uddannelse, der gør, at jeg har en ekstraordinær viden om det skadelige ved rygning. Der findes, altså det er ligesom det, som publikum vurderer, når de hører, at jeg kommer fra Sundhedsstyrelsen. Men der findes også nogle andre dyder, som publikum vurderer afsenders ethos på, og det er ligesom det, man kalder for de 5 ethos-dyder. Og det er altså ærlighed, kompetence, velvilje over for tilhørende, engagement og vedholdenhed. Yes. Et eksempel på en appel, hvor ethos er brugt, kunne være, rygning er usundt og yderst skadeligt for jeres helbred. Sætningen i sig selv er måske ikke nødvendigvis super overbevisende, for det kommer ikke som nogen overraskelse, men er det for eksempel sagt af en person med stor faglig viden om det her emne, så kan modtageren lettere overbevise, for eksempel hvis det var sagt af en læge eller en fra Sundhedsstyrelsen eller sådan noget. Yes. En sidste mulighed er at anvende appellen til fornuften, altså logos. Logos er en god appelform, når man skal have overbevist nogen, der tal og beviser er svære at modsige. Problemet med logos er, at det ofte kommer til at virke ret kedeligt, hvis man bare står og ramser en masse tal og statistikker op. Men nogle velvalgte beregninger fra nogle troværdige kilder kan være ret godt, når man skal overbevise publikum. Et eksempel kunne være, for eksempel hvis jeg sagde, tobaksrygning er årsagen til 90% af alle tilfælde af lungekræft. Det er overbevisende, og det er svært at sige imod, hvis det vel at mærke er rigtigt. Nu er det bare et tal, jeg har fundet på. Yes. Så logos, ethos og patos. Nu glemte jeg at gå videre på Men logos, ethos og patos er altså de 3 forskellige appelformer. Der går til fornuft, til afsenders troværdighed og følelser. Og det gælder altså om at overveje, hvad det er, man vil overbevise tilhørende om, og hvem tilhørende er, for at man kaster sig ud i brugen af disse appelformer. Yes.